Har du nogensinde tænkt på, hvad det hedder, når der er slud? Når det ikke sner, og når det ikke regner? Men altså, det hedder jo, at det sner, og at det regner. Men hedder det også noget, når der er slud? Når det både sner og regner? Hedder det så sludre? Men det gør det vel ikke, fordi det hedder det jo, når man snakker. Ja. Slud. Sneregner. Har du nogensinde tænkt over det, var? Jeg mener, altså, er det ikke også sådan lidt synd for sluden, at den ikke har et sted, at det ikke hedder noget, når det sludrer? Altså. Hvad synes du? Ja. Sludrer. Sne. Det er også et underligt ord, sne. Det er rigtig noget ord, det er lyde. Har du nogensinde tænkt over, om en lyd egentlig er en lyd, før vi hører den? Jeg mener, hvis der er et træ, der vælter ud i skoven, er det så en lyd, hvis der ikke er nogen, der hører den? Lyden bliver først andet end i øret, ikke? Nogensinde tænkt over det? Nå. Er du sulten? Hallo. Nå, jeg går ud og laver mad.